Sådan der, nu opdager jeg til YouTube. Hvad? Goddag, YouTube. YouTube kan se dig. Det gør så ikke dukker. De kan se dig, Dana. Du kan tage mig meget støtter. Norman Jeg ser Creeper. dig. Jeg skal ikke spille noget. Prøven. Har du prøvet til? Ja, jeg må gerne gribe. Du kan også komme så. Vi må gerne gribe. Kom så. Du skal med os, Louis. Du kan også komme nu. Ja, korrekt. Du skal ikke spille på iPad lige nu. Kom så. Må man tage lidt grimt og lave programfis? Nej. Og så næve. Du varm tillykke. Skriv WAP. Ja, korrekt. Du må gerne gribe. Dejligt. WAP. Må man tage Frihed. og lave. I skal bare skrive WAP frihed. What? Du kan skrive. What? Den her server virker ikke. Det kan man ikke. Det kan man ikke. Vi er fanget. Vi er fanget. Bare skriv WAP frihed. Det kan jeg ikke. Sag mig, du er vej. Til skråstreg WARP FRIHED. Det kan jeg ikke. Der står, jeg ikke kan kommanden. Så lige så skamlægen på. Jeg er fanget. 10 skråstreg TPA LUKSSR1. Nej, det kan jeg heller ikke. Jeg er fanget. Ja, en gang griefer. Jeg slås og den spinner bowl. Jeg kan tænke tilbage. Jeg er fanget. Hjælp mig. Jeg tror, vi kører. Lad det ben komme. Og så prøver jeg lige at finde en anden på hurtigt. Skråstreg WARP FRIHED. Okay, den her server, den er dårlig. Okay, Josef, vi har altså lige nogle, måske nogle små folkebrænder. Ja, der er noget på. Men det gør vel ingenting, gør det? Ej, vi skal ikke spille på den der, det er jeg simpelthen ikke. Det er ikke en Okay, hvad det hedder? Vi optager en anden video med, hvor at det hele er i orden. Vi har lige nogle tekniske fejlprogrammer og sådan noget. Men farvel, YouTube. Sig farvel. Farvel. Farvel.